nice. Så er vi også lidt mere over i det der kostyme-agtigt. Hvad så, Jørgen? Sigt. Er du klar til at være firmaets gorilla? Muligvis. Vi er super glade for, at vi har fået Oscar-filmen til at stille noget kameraudstyr til rådighed, så vi kan få lavet en rigtig cool, synes vi selv, aprilsnar. Så vil jeg være så heldig at få en frivillig fra Zoologisk Have, som gerne vil bistå med vores lille optagelse. Jamen, skal vi prøve at gå i gang? Jamen, det synes jeg. Du skal prøve dem der, bare der. Ja, det bliver her. Jamen, vi har jo sådan går og kigge på den her. En ganske almindelig dag hos M1. Ej, det er virkelig ikke, det er bare. Det klæder dig. Ja, det gør. Prøv lige at sige som A, Bjørn.